Du Kristi dyrebare blod bliver retfærdiggjort om ikke ved sin nåde ved forløsningen, som er i Kristus Jesus, hvem Gud har sat til at være en forsoning ved tro i hans blod. For at forkynde sin retfærdighed til forladelse og forgangne synder ved Guds overbærenhed, for at forkynde, siger jeg, på dette tidspunkt hans retfærdighed. At han skulle være retfærdig og retfærdiggøre den, som tror på Jesus. Romerne 3, 24, 26. De spiste, tog Jesus brødet og velsignede det, brød det og gav det til disciplene og sagde, tag, spis, dette er min krop. Og han tog bægeret og takkede, gav dem det og sagde, drik alle deraf. For dette er mit blod i det nye testamente, som udgydes for mange til syndernes forladelse. Matthæus 26, 26-28. Og mens de spiste, tog Jesus brødet og velsignede, brød det og gav dem og sagde, tag, spis, dette er mit legeme. Og han tog bægeret, og da han havde takket, gav han dem det, og de drak alle af det. Og han sagde til dem, dette er mit blod, det nye testamente, som er udgydt for mange. Markus 14, 22, 24. Og han tog brødet og takkede, brød det og gav dem og sagde, dette er mit legeme, som gives for eder, gør dette til min ihukommelse. Ligeledes også bægeret efter nadveren. I det han sagde, denne bærer er det nye testamente i mit blod, som udgydes for jer. Lukas 22, 19, 20. Da sagde Jesus til dem, sandelig, sandelig, siger jeg jer. Hvis I ikke spiser menneskesøndens kød og drikker hans blod, har I intet liv i jer. Den, som spiser mit kød og drikker mit blod, har evigt liv, og jeg vil oprejse ham på den yderste dag. For mit kød er virkelig kød, og mit blod er i sandhed drik. Den, der spiser mit kød og drikker mit blod, bliver i mig, og jeg i ham. Johannes 6, 53-56. Derfor tager jeg til at optegne i dag, at jeg er ren fra alle menneskers blod. For jeg har ikke undladt at forkynde jer alle Guds råd, tag derfor agt på jer selv og hele jorden. Over hvilken helligånden har sat jer til tilsynsmænd for at vogte Guds menighed, som han har købt med sit eget blod. Apostelgerninger 20, 26, 28. Så meget mere skal vi, da vi nu er retfærdiggjorte ved hans blod, blive frelst fra vrede ved ham. Romerne 5-9. Ved sandelsens bære, som vi velsigner, er det ikke fællesskabet med Kristi blod. Brødet, som vi bryder, er det ikke fællesskabet med Kristi legeme? 1 Korinterbrev 10, 16. På samme måde tog han også bæret, da han havde spist, og sagde, dette bære er det nye testamente i mit blod, dette gør I. Så ofte som I drikker det, til min ihukommelse. Ti så ofte som I spiser dette brød og drikker dette bære, forkynder I Herrens død, indtil han kommer. Derfor skal enhver, der spiser dette brød og drikker denne Herrens bære, uværdigt være skyldig i Herrens legeme og blod. 1 Korinterbrev 11, 25, 27. At have forudbestemt os til at adoptere børn ved Jesus Kristus til sig selv, efter hans viljes velbehag, til pris for hans nådes herlighed, hvori han har gjort os velbehagelige i den elskede. I hvem vi har forløsning ved hans blod, syndernes forladelse efter hans nådes rigdom, Efeserne 1-5-7. Men nu i Kristus Jesus er I, som nogle gange var langt borte, gjort nær ved Kristi blod. Efeserne 2, 13. Tak til Faderen, som har sat os i øde til at få del i de helliges arv i lyset, som har udfriet os fra mørkets magt og oversat os til sin kære søns rige. I hvem vi har forløsningen ved hans blod, ja, syndernes forladelse, Kolossenserne 1, 12, 14. Og efter at have sluttet fred ved sit korsblod,
ved ham at forlige alle ting med sig selv ved ham. Siger jeg, hvad enten de er ting på jorden eller ting i himlen. Kolossens 1:20. Fordi da børnene får del i kød og blod, tog han også selv del i det samme. For han ved døden kunne tilintetgøre ham, som havde dødens magt, det vil sige djævlen, Hebræerne 2:14. Hebræerne 9. Så havde den første pagt i sandhed også ordinæen sig til gudstjeneste og en værtslig helligdom. 10. Der var bygget et tabernakel, den første, hvor i var lysestand og bordet og skuebrødet, som kaldes helligdommen, og efter det andet forhæng, tabernaklet, som kaldes det allerhelligste, som havde det gyldne røgelseskar og pagtens ark overtrukket med guld, hvor i var guldkrukken, som havde manna og Arons stav, der knoppede, og pagtens tavler, og over den herlighedens keruber, der skyggede nardestolen, som vi nu ikke kan tale særligt om. Men når disse ting var saligheds-ordineret, gik præsterne altid ind i det første tabernakel og udførte Guds tjeneste. Men ind i den anden gik ypperste præsten alene en gang hvert år, ikke uden blod, som han ofrede for sig selv og for folkets vilfarelser. Helligånden dette betyder, at vejen til helligste af alt endnu ikke var åbenbaret, men som det første tabernakel endnu stod, som var en skikkelse for den daværende tid, hvor i der blev ofret både gaver og ofre, som ikke kunne gøre den, som gjorde tjenesten fuldkommen, hvad samvittigheden angår. Som kun stod i kød og drikke og forskellige tvættere og kødelige lovbud, der blev pålagt dem indtil omdannelsens tid. Kristus er kommet som ypperste præst for de kommende gode ting, ved et større og mere fuldkommen tabernakel, ikke gjort med hænder, det vil sige, ikke af denne bygning. Heller ikke ved blod af bukke og kalve, men ved sit eget blod gik han en gang ind i det hellige, i det han har vundet evig forløsning for os. Tid der som blodet af tyre og bukke og aske fra en kvie. Der stænker det urene, helliger til kødets renselse, hvor meget mere Kristi blod, som ved den evige and offrede sig selv lidt frit til Gud. Rense eders vittighed fra døde gerninger for at tjene den levende Gud. Og derfor er han mæler for det nye testamente, for ved døden til forløsning af de overtrædelser, som var under det første testamente, at de, som er kaldet, kunne modtage løftet om evig arv. Ti, hvor et testamente er, må der nødvendigvis også være arvelærerens død. Ti, et testamente er gyldigt. Efter at mennesker ære døde, ellers er det slet ingen styrke, mens tis tatoren lever. Hvorefter hverken det første testamente blev indviet uden blod. Ti, da Moses havde talt alle forskrifter til alt folket efter loven, tog han blodet af kalve og bukke med vand og karminrød, uld og isop og stænkede både bogen og alt folket og sagde: dette er testamentets blod, som Gud har påbudt eder. Overstænket med blod både tabernaklet og alle tjenestekarne. Og næsten alt er ved loven renset med blod, og uden blodudbydelse er ingen remission. Det var derfor nødvendigt, at mønstrene af ting i himlene skulle renses med disse, men selve de himmelske ting med bedre ofre end disse. Tid Kristus er ikke gået ind i de hellige steder, som er gjort med hænder, som er den sande skikkelse, men ind i selve himlen, for nu at vise sig i Guds nærhed for os, endnu heller ikke at ofre sig selv ofte. Som ypperste præsten hver år går ind i det hellige med andres blod, tid der skal han ofte have lidt siden verdens grundlæggelse. Men nu er han engang i verdens ende åbenbart for at afskaffe synden ved sit offer. Og som det er bestemt menneskene en gang at dø, men derefter dommen.
Således så Kristus engang offeret til at bære mange synder, og for dem, som venter ham, skal han anden gang vise sig uden synd til frelse. For det er ikke muligt, at blodet af tyre og bukke skal borttage synder. Hebræerne 10-4. Derfor, brødre, have frimodighed til at gå ind i det helligste ved Jesu blod. Hebræerne 10-19. Eget hårdere saft antag I, skal han anses værdig til, som har trådt Guds søn under fod og har regnet pagtens blod, hvormed han blev helliget. For en uheldig ting har gjort til trods for ånden, er noget. Hebræerne 10:29. Og til Jesus, den nye pagts mæler, og til besprinklingens blod, som taler bedre end Abels. Hebræerne 12:24. 10 ligne af de dyr, hvis blod bringes ind i helligdommen af ypperste præsten for synd, bliver brændt uden for lejren. Derfor led også Jesus uden for porten, for han skulle hellige folket med sit eget blod. Hebræerne 13:11-12. Men fredens Gud, som bragte vor Herre Jesus, for en stor hyrde fra de døde ved den evige pagts blod. Gør dig fuldkommen i enhver god gerning, så du gør hans vilje, i det han gør det velbehagelige i dig. For hans øjne gennem Jesus Kristus, hvem vær ære i evighed og evighed. Amen. Hebræerne 13:20-21. Udvalgt i overensstemmelse med Gud Faders forudviden gennem åndens helliggørelse til lydighed og oversprøjtning af Jesu Kristi blod, nåede være med jer og hvad man folk de gøres. 1 Peter 1-2. I ved, at I ikke er blevet forløst med forgængelige ting, som sølv og uld fra jeres forfængelige færd, som er modtaget af jeres fædre, men med Kristi dyrebare blod, som et lam uden lyt og plet, 1 Peter 1:18-19. Men hvis vi vandrer i lyset, ligesom han er i lyset, har vi fællesskab med hinanden, og Jesu Kristi, hans søns blod, renser os fra alt synd. 1 Johannes 1-7. Det er ham, som kom med vand og blod, Jesus Kristus, ikke kun med vand, men med vand og blod. Og det er ånden, der vidner, fordi ånden er sandhed. For der er tre, der vidner i himlen. Faderen, ordet og Helligånden, og disse tre er et. Og der er tre, som vidner på jorden, ånden og vandet og blodet, og disse tre stemmer overens. Hvis vi modtager menneskers vidnesbyrd, er Guds vidnesbyrd større, tit det er Guds vidnesbyrd, som han har vidnet om sin søn. 1 Johannes 5:6-9. Og fra Jesus Kristus, som er det trofaste vidne og den første fødte af de døde og fyrsten over jordens konger. Til ham, som elskede os og vaskede os fra vores synder i sit eget blod. Og som har gjort os til konger og præster for Gud og hans far. Ham vær ære og æredømme i al evighed. Amen. Åbenbaringen 1:5-6. De sang en ny sang og sagde, du er værdig til at tage bogen og åbne den sejl. Tid du er blevet dræbt og har forløst os til Gud ved dit blod af enhver slet og tungemål og folk og nation. Åbenbaringen 5-9. Og jeg sagde til ham, Herre, du ved det. Og han sagde til mig, det er dem, som kom ud af den store trængsel og har vasket deres klæder og gjort dem hvide i lammets blod. Åbenbaringen 7:14. Og de overvandt ham ved lammets blod og ved deres vidnesbyrd, og de elskede ikke deres liv ind til døden. Åbenbaringen 12:11. Og jeg så himlen åben og se en hvid hest og han, som sad på ham, blev kaldt trofast og sandtro, og i retfærdighed dømmer han og fører krig. Hans øjne var som en ildflamme, og på hans hoved var der mange kroner, og han nåede et navn skrevet, som ingen kendte uden han selv, og han var iklædt et klæde, dyppet i blod, og hans navn hedder Guds ord.
Og de herrer, som var i himlen, fulgte ham på hvide heste, klædt i fint linned, hvidt og rent. Åbenbaringen 19:11-14. Se standhaftigt på Kristi blod og se, hvor dyrebar hans blod er i Guds øjne, som er udgydt til vor frelse, har fået omvendelsens nåde for hele verden. 1. Klemens brev til Korintherbrevet 4-5. Og de gav hende desuden et tegn, at hun skulle hænge et karminrødt reb ud af sit hus, klippe derved, at der ved vor Herres blod skulle ske forløsning for alle, der tror og håber på Gud. I ser, elsket, hvordan der ikke kun var tro, men også profeti i denne kvinde. 1. Klemens brev til Korintherbrevet 6:10. Lad os ære vor Herre Jesus Kristus, hvis blodet blev givet for os. 1. Klemens brev til Korintherbrevet 10-6. Gennem næstekærlighed forenede Herren os med sig selv, mens vor Herre Jesus Kristus gav sit eget blod for os for den kærlighed, han bar mod os efter Guds vilje. Hans kød for vores kød, hans sjæl for vores sjæl. 1. Klemens brev til Korintherbrevet 21-7. Derfor lovede vor Herre at overgive sit legeme til undergang. For at vi ved vores synders forladelse kunne blive helliget, det vil sige ved at stænke hans blod. 10. Så siger skriften, han blev sejret for vores overtrædelser, han blev knust for vores misgerninger. Og ved hans blod ære vi helbredte. Han blev ført som et lam til slagtningen, og som et for, før dets klippirre er stumt, så åbnede han ikke sin mund. Barnabas, almindelige brev 4-1-3. Jeg Guds tilhængere og ophidser jer ved Kristi blod fuldkomment har udført det værk, som var naturligt for jer. Ignatius, brev til Efeserne 1-3. Ignatius, som også kaldes Theophorus. Til den hellige kirke, som er ved Trales i Asien, elsket af Gud, Jesu Kristi far, udvalgt og værdig for Gud, som har fred i kød og blod og lidenskab fra Jesu Kristi vort håb i den opstandelse. Som er ved ham, som jeg også hilser i dens fylde, i det jeg fortsætter i den apostolske karakter og ønsker den alt glæde og lykke. Ignatius brevet til Trallians 1-1. I før jeg derfor sagt modighed, og forny jer i troen, det vil sige Herrens kød, og i næste kærlighed, det vil sige Jesu Kristi blod. Ignatius brevet til Trallians 2-7. Jeg ønsker Guds brød, som er Jesu Kristi kød af Davids afkom. Og den drik, jeg længes efter, er hans blod, som er uforgængelig kærlighed. Ignatius brevet til Romerne 3-5. Ignatius, som også kaldes Theophorus, til Guds fædres og vor Herre Jesu Kristi kirke, som er i Philadelphia i Asien, som har opnået barmhjertighed, festnet i Guds overensstemmelse og evigt fryder sig i vor Herres lidenskab og fuldbyrdes i al barmhjertighed ved hans opstandelse. Hvilket jeg også hilser i Jesu Kristi blod, som er vor evige og ubesmittede glæde, især hvis de er i enhed med biskoppen og præstbydier, som er med ham og diakonerne. Der er udpeget efter Jesu Kristi sind, som han har fastgjort efter sin egen vilje i al fasthed ved sin helligånd, til der er kun et kød af vor Herre Jesu Kristi og et bærer i hans blods enhed. Et alter, Ignatius brev til Philadelphia 1-1-11. Jeg har iagttaget, at du er fast i en urokkelig tro, som om du var navlet til vor Herre Jesu Kristi kors, både i kødet og i ånden, og bliver bekræftet i kærlighed ved Kristi blod. Vær fuldt overbevist om de ting, der vedrører vor Herre. Ignatius brev til Smyrnaæerne 1-3. Lad ingen bedrage sig selv, både det, som er i himlen og de herlige engle og fyrster. Hvad enten de er synlige eller usynlige,
hvis I ikke tror på Kristi blod, skal det verden til fordømmelse. Ignatius brev til Smyrnaæerne 2:12. Jeg hilser din meget værdige biskop og dit ærværdige præstedømme og dine diakoner, mine medtjenere og jer alle i almindelighed og enhver i særdeleshed i Jesu Kristi navn og i hans kød og blod. I sin lidenskab og opstandelse både kødeligt og åndeligt og i Guds enhed med dig. Ignatius brev til Smyrnaæerne 3. 22. Hvem alle ting er underlagt, både i himlen og på jorden. Hvem enhver levende skabning skal tilbede, som skal komme for at dømme levende og døde, hvis blod af Gud skal kræve af dem, som tror på ham. Polykars brev til Filipperne 1-7. Men de, som ikke holder hans bud, flygter fra deres liv og er modstandere af det. Og de, som ikke følger hans befalinger, skal udlevere sig selv til døden og gøre sig skyldige, hver for sit eget blod. Den tredje Hermas bog 10:13. Overvejede derfor med hinanden, om de skulle gå bort og forkynde disse ting for Pilatus. Og mens de endnu tænkte på det, ses himlene atter åbne sig, og en mand går ned og går ind i graven. Da høvedsmanden og de, som var med ham slette, skyndte de sig om natten til Pilatus og forlod graven, som de holdt øje med, og fortalte alt, hvad de havde set, meget fortvivlede og sagde, sandelig. Han var søn af Gud. Pilatus svarede og sagde, jeg er ren af Guds søns blod, men det var I, som bestemte dette. Så nærmede de sig alle og bad ham om at befale høvedsmanden og soldaterne ikke at sige noget om det, de havde set, for det er bedre, siger de. At vi gør os skyldige i den største synd for Gud, og ikke at falde i hænderne på jødernes folk og blive stenet. Pilatus befalede derfor høvedsmanden og soldaterne ikke at sige noget. Det tabte evangelium ifølge Peter 1:11. Da kom Guds ord til Adam og sagde det ham, O Adam, ligesom du har udbydt dit blod, således vil jeg udbyde mit eget blod, når jeg bliver kød af din afkom. Og ligesom du døde, O Adam, sådan vil jeg også dø. Og ligesom du byggede et alter, således vil jeg også lave dig et alter på jorden, og ligesom du ofrede dit blod derpå. Således vil jeg også ofre mit blod på et alter på jorden. Og ligesom du sagsøgte om tilgivelse ved det blod, således vil jeg også gøre mit blod til syndernes forladelse og udslette overtrædelser i det. Adam og Evas første bog 24, 4-5. Igen, hvad angår livets vand, du søger, det vil ikke blive givet dig i dag, men på den dag, da jeg udbyder mit blod på dit hoved i landet Golgata. For mit blod skal være livets vand for dig på det tidspunkt, og ikke for dig alene, men for alle dem af din afkom, som vil tro på mig, at det skal være dem til evig hvile. Den første bog om Adam og Eva 42, 7-8. Gud sagde til Adam, sådan vil det også ske med mig på jorden, når jeg bliver gennemboret. Og blod skal flyde blod og vand fra min side og løbe over mit læme, som er det sande offer, og som skal ofres for alteret som et fuldkomment offer. Den første bog om Adam og Eva 69-6.